Så velkommen til den lille stunden. Den lille sarkostunden. Ja, jeg skal forsøge at tale så god svensk som muligt, fordi at alle svenske børn skal forstå, hvad jeg siger. Ja, i dag ville jeg læse en lille sage. En lille sage, som er en... Hvad siger man for fanden på et svensk? Man havde det, så siger du rev. Og så, ja, en lille vise. En lille børnevise, ja. Som jeg her vil læse for alle svenske børn. Afdrag medgives her for afgifter, som ikke fordres affund. Nej, det var fejl, ja. Det var kun en lille spad. Ja, så skal jeg læse denne lille børnevise, som er meget populær i Danmark, der siger Hvidovre og Rødovre og særligt i Hvidovre. Vi smager bus fra Hvidovre til Rødovre, så siger man ikke, at man nok fra Hvidovre til Rødovre, for man siger det, at man nok fra hvid til rød, fra rød til hvid, rød, hvid. Ja, så det er mere nemmere, at jeg siger, at man nok fra rød til hvid. Ja, så må jeg tage den lille børnevise. Den går så her. Mors lille Olle i skoven gik. Roser på kinden og solsken i blik. Læpperne små, udad bær er blod. Bare jeg kun slappe af så alene her gå. Brummel, hvem er det for færdig luft så der? Borskende knæer en hund, hvis det er. Uden blive glad med tilvejende kammerat. Se kammerat med fald til goddag. Mor kommer skæver, beskriver, haver, svejs og rul i hende for hvad skål. Og sagde, at hvad fanden er hun nu med hende for hvad bjerget og kæmpe i rødhavl. Så færdig at smidt biler og rødhavl i jævle kuraffær. Ja, det var den lille børnevise. God aften.